Lad os se her. Jeg skal lige have sat... Hej, og velkommen til Tinfoil Tims konspirationslive, hvor vi i dag har til historieteam, hvor jeg kommer til at fortælle om dengang jeg fik klippet mine fingre. Men jeg vil have 20.000 likes før jeg starter. Så alle sammen tap derudad. Og I kan alle sammen gå ind og downloade det, der hedder en autoklikker på web, eller på hvad den hedder, appshoppen. Og den autoklikker, den kan klikke for jer automatisk. 2 sekunder, jeg er lige i gang med at lave historie. Sådan der. Bum. Så alle sammen, vi skal like derudad, fordi vi kommer til at fortælle historie i dag. Og jeg vil have 20.000 likes, før jeg fortæller historien. Og historien i dag handler om dengang jeg fik klippet mine fingre. Så jeg tænker, det er en voldblæret historie, jeg sætter på jer selv sammen. Jeg tænker, at de bare skal like derudad. Og I kan alle sammen gå ind og downloade det, der hedder en autoklikker. Den kan I downloade i appshoppen. Og autoklikker, den kan I installere, og så kan I få den til at klikke automatisk, i stedet for at I skal sidde og tabe skærmen selv. Skide smart. Så like derudad. Jo mere, jeg vil ikke have nogen gaver. Jeg vil bare have likes, så der kommer så mange med ind som muligt og høre historien. Og hvis alle klikker, så kan vi nå 20.000 likes på 12 minutter. Det går virkelig stærkt, folk, men I skal bare tabe derudad og downloade autoklikker. Du er min bedste ven, tusind tak. Hvilken historie? Jeg fortæller historien om dengang jeg fik klippet mine fingre. Det er en vild historie. Prøv lige at forestille jer historien om dengang jeg gik ud til et baghold med LTF og fik klippet mine fingre. Den kommer jeg til at fortælle, men jeg skal have 20.000 likes før jeg starter den. Så I skal bare tabe derudad, og ellers så kan I downloade autoklikker, som I kan finde i App Store. Og den kan I blandt andet bruge til at få til at klikke automatisk. Og den her historie, folkens, den er guld værd, det lover jeg. Den er virkelig awesome. Men vi kan lige snakke om noget andet imens jo, udover at selvfølgelig, altså det er jo lidt nederen, hvis jeg bare bliver med at sidde og sige tab, og sidde og snakke sådan der. Så lad os lige tage noget andet op. Fordi det er jo ikke så mange dage siden, jeg fortalte sådan der min livshistorie i små bidder. Og dem, der ikke hørte det her, det er synd. Men den kommer igen. Plus jeg har tænkt mig faktisk at lægge det op på min YouTube som en podcast på et tidspunkt. Jeg skal bare lige have den, hvad kan man sige, indspillet rigtigt. Så derfra, så kommer den altså op. Så der kommer noget vildt ind på YouTube. Men jeg til lige før, ikke, er jeg sådan rigtig nederen, ikke, og deler den op sådan der i dele. Men alle sammen i dag, I skal tabe derudad. Hvis I tapper, så får I historien om dengang jeg fik klippet mine fingre. Og I kan downloade ind i App Store, så er der en app, der hedder autoklikker. Og den kan I få til at klikke automatisk for jer, så I slipper for at sidde og klikke på skærmen. Så hvorfor har du hat på? Fordi jeg har lyst. Tjek den første besked, når du kommer hen, så står der, hvorfor jeg har den på. Må vi se dine fingre, der er klippet? Ja, det må I gerne. 2 sekunder, jeg skal lige ned og hente et stativ, og jeg skal lige hente den oplader. Det kan godt være, den lige lagger imens, men alle sammen tab derudad, mens jeg lige er nede. Fucking nice, man. Hallo, du får fucking tiger, du er, man. Du er fucking tiger. Og så lige oplader. Jeg synes, det var en vild oplevelse for mig. Det var bare sindssygt. Og det er der heller ikke. Tommy Giuliani. Der er ikke nogen, der er med ud over mig. Nu er jeg bare kom. Det er fordi, at du er jo lidt tilbudt. Kom så folk, hvis I kan godt tabe lidt mere end det der. Vi skal have 20.000 likes, før vi starter. Det burde ikke være så svært. De andre dage, der har vi fået 10.000 likes på 6-7 minutter. Så jeg tænker, at det burde kunne gå selv 7 år, hvis folk de bare enten taber eller downloader autoklikker. Hvor er du henne, Tim? Jeg er hjemme.
Undskyld, jeg ikke lige følger med i kommentarfeltet. Jeg er lige i gang med at sætte tingene op, så jeg kan... Så... Den der... Hov. Den røg sgu da ud igen. Det var ikke så godt. Der er ikke noget strøm. Den er da ikke sat til. Sådan. Bum. Og alle sammen, vi fortæller historie i dag om dengang jeg fik klippet mine fingre, men jeg vil have 20.000 likes før jeg starter. Så jeg vil ikke have gaver, jeg vil bare have likes, så der er så mange som muligt, der kommer ind og hører den her historie. Så tab derudad, og I kan også gå ind og downloade noget, der hedder en autoklikker. Den kan I gå ind og downloade i App Store, og den klikker på skærmen for jer automatisk. Skidesmart. Gal en gennemført kreation, du har på hovedet dag, chef. Tusind tak. Den har også lys i, skal I lige se. Og falder den hen, der. Bum, ja tak. Det kan noget det der, var. Der er lys i alt muligt. Hvilke piller har du fået taget i dag? Jeg tager ikke piller. Det er nok noget af det sidste, jeg nogensinde kunne finde på at tage. Det skal være, så er det fordi det er naturpiller. Med naturmedicin, der er blevet tørret ind. Er du bash? Nej, det er jeg bestemt ikke. Jeg har drukket lidt, jeg står og hygger med drengene, så det har været en lang dag, pissehyggeligt. Tusind tak for gave, LC. Og alle sammen, vi fortæller historie i dag om dengang jeg fik klippet mine fingre, men jeg vil have 20.000 likes før vi starter, så tap derudad. Det er faktisk vildt, man. Der er gået 9 minutter, og vi har ikke engang fået 10.000 likes for. Hvad sker der? Autoklikker, I kan gå ind og downloade en autoklikker inde på App Store, og den klikker på skærmen for jer automatisk. Så gå ind og download den, hvis det er. Den er skidesmart. Timmy, skal vi ses? Det ved jeg ikke, Bamsefar. Måske ikke, jeg ved det ikke. Lige nu, der gider jeg ikke. Jeg sidder og laver live. Har du fået lidt at drikke i aften, Timmy? Ja, det har jeg. Det har også været pissehyggeligt. Tusind tak for gaver, du brormand. Du er simpelthen for sej. Og alle sammen, der lige er kommet ind, jeg skal have 20.000 likes for at fortælle historien om dengang jeg fik klippet mine fingre. Jeg behøver ikke gaver, jeg vil ikke have gaver, jeg vil bare have likes, sådan så der kommer så mange ind og hører den her historie som muligt. For det er sådan en vild historie faktisk. Hvad er Timmy? Jeg troede vi var bros. Jamen, er du her nu? Drikker du næsten hver dag, bro? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har været rundt i 2 uger, og alle drengene har været på besøg. Så hygger vi. Sådan er det. Du ved slet ikke, hvad jeg kan af magi. Af magic. Nej, Bamsefar, det ved jeg ikke. Jeg vil gerne se det. Jeg ved det godt. Men hallo, kan du komme her nu? Bum, så gør det. Det vil jeg gerne se. Og hvis du gør det, bro, ikke sejt blæret, mand. Drikker du næsten hvad? Nej, det gør jeg stadig ikke. Var 9/11 fake? Nej, det var ikke fake, men det var inside job. Godt, bro. Ja. Røverhistorie med Tim. Det er ikke røverhistorie, det skal om sandhed. Og jeg kommer til at fortælle historier om dengang jeg fik klippet min lillefinger, og jeg blev kidnappet af LTF. Men jeg vil have 20.000 likes, før jeg starter. Og prøv at, jeg vil ikke have nogen gaver. Jeg vil bare have likes, så der er så mange, der følger med som muligt. Så fortæller vi historier om dengang her blev klippet. Det er altså en vild historie, folkens. Jorden, den tror jeg er rundt. Jeg tror, at den skal ikke være større, end det vi får at vide, den er. Vil seriøst gerne vise dig det. Bamsefar, jeg vil seriøst gerne se det. Du sagde selv sidst, du ville flyve forbi, men du kommer aldrig. Hvordan er du gået fra rocker til konspirationsteoretiker? Jeg har altid været jeg har været konspirationsteoretiker, siden jeg var 17. Og allerede siden jeg var det 11 eller 12, da der World Trade Center styrtede jorden. Allerede siden dengang har jeg kunne lugte, der var noget galt i den her verden. Så det meste af livet. Jeg ved godt, men har tid i aften, hvis du gerne vil se, jamen så må du komme, hvor jeg er. Jeg er altså i Sønderjylland. Hvorfor har du den hat på? Bare et spørgsmål. Tjek den første besked, når du kommer ind fra mig. Der står der, hvad jeg har på hovedet, og hvorfor jeg har den på. Bamsef har også drukket lidt. Ja, 100%, det har vi jo været sammen. Hvorfor lige 17? 17 hvad? Send mig privat PB. Okay, det gør jeg efter. Hvilken klub var du med i? Det har jeg nævnt så mange gange. Jeg gider ikke sidde og byde med at nævne det. Så må folk komme ind og fortælle historier, eller tjekke min podcast på YouTube, så gentager jeg de her ting.
Men jeg tænker, det er sjovere at holde det hemmeligt, til jeg kan bruge det til en historietime eller sådan noget. Men husk, vi skal have 20.000 likes, så begynder jeg at fortælle historier om dengang jeg fik klippet mine fingre. Det er altså en virkelig, virkelig spændende historie. Du har været, sagde du har været kostet? Nå, 17, ja, det var fordi dengang jeg var 17, der begyndte jeg at studere frimurerne. Jeg ville gerne være frimurer dengang. Og der gik ikke særlig lang tid fra jeg startede til, at det gik fra at være lys til at være meget mørkt, det handlede om i frimurlogen. Og det tror jeg rent langt nedad. Jeg fik sådan en god omgang depression i næsten et års tid, men det var ikke noget folk kunne se på mig. Jeg var god til at skjule det, men jeg var langt nede op i hovedet. Og det resulterede i, at efter det, så begyndte jeg at studere mere om frimurerne, og så fandt jeg ud af, at alt det her med mørket der, det var rigtigt. Og så har jeg jo selvfølgelig begyndt at studere konspirationsteorier rigtigt derfra, selv da jeg var rocker. Men jeg snakkede bare ikke om det på samme måde dengang. Tim som præsident, tak Shay. Hvad er det, der er på hovedet? Tjek den første besked, når du kommer ind, så står der, hvad jeg er på hovedet og hvad den gør. Jeg har lige tjekket vejret, Tim. Det ser dårligt ud. Vindstyrken er for højt. Til jeg kan flyve. Nå, nederen. I aften, ja, fair nok. I hvor lang tid har du hatten på om dagen? Det svinger meget. Normalt så brugte jeg den også til beskyttelse, men jeg bruger den ikke på samme måde til beskyttelse længere, fordi jeg er blevet begyndt at blive meget spirituel, og jeg har lært at forhøje mine egne vibrationer, så det er, at strålingen ikke skader mig på samme måde. Den er selvfølgelig stadig skadelig, men slet ikke på samme måde indtil videre, og jo højere op mine vibrationer kommer, desto mindre kommer det til at skade mig. Stemmer du? Stemmer hvad? Jo, Lunsi, men vi er ikke inde i et flystyrt. Det forstår jeg ikke lige helt. Så er det historietime. Folkens. Jeg kommer ikke til at læse kommentarer, mens jeg fortæller historie. Så nu begynder vi at fortælle historie. Fordi der var en gang jo, hvor jeg fandt ud af, at jeg rigtig gerne ville lave mig en hashklub over på Møn. Og på samme tid med, at jeg havde den her, der kørte vi en masse andre ting. Og der var rigtig mange andre, der lavede en masse andre ting. Og en af de her drenge, han havde gang i sin egen forretning. Og så var han blevet lukket ned af en klub. Og det fik jeg at vide, hvilket jeg så fandt ud af senere hen var en løgn. Men jeg fik i hvert fald at vide, at han var blevet lukket ned. Og det resulterede i, at jeg blev meget sur over, at han lukkede ned. Og fik jeg så at vide, at han også solgte det stadig. Så blev jeg sur over, at han solgte stadig, hvis han var blevet lukket ned, og han ikke stillede sig op og kæmpede for sine ting, men han bare solgte i smug, for det ville ødelægge tingene for os andre. Og dengang var jeg måske lidt højrøget og troede, jeg var Don Corleone, så jeg skrev til ham, at fra dags dato af, der skal han bare stoppe. Jeg gider ikke at høre, at han blev ved med at rende og sælge, hvis han er blevet lukket ned. Og han svarede mig ikke, så jeg tænkte, okay, så må den være god nok. Efter et par uger, så får jeg at vide, at han stadig render og sælger i smug. Og så skriver jeg til ham om alt, altså hvis han ikke stoppede, så kom jeg bare hjem forbi ham og sagde hej. Og så gik der ikke et døgns tid, før han skrev til mig, at vi kunne bare mødes i dag. Og så skrev jeg perfekt, vi kan bare mødes, så sker der ikke noget, så tager vi bare en snak om tingene. Og det resulterer så i, at han siger noget tid om aftenen. Og så om aftenen, så var jeg først hjemme og spise hos en, sammen med en kammerat. Og mens jeg spiste, så skrev han så til mig, at han var der nu. Han var på Møn nu, og han kunne mødes nu. Og så spurgte han først om, hvor vi skulle mødes. Så siger jeg, at vi kunne bare mødes nede ved pizzeriet. Og så siger nej, lad os mødes nede ved tanken. Sådan, fint nok, det var også tættere på. Så sagde jeg, at jeg skulle lige blive færdig med at spise. Så da jeg var færdig med at spise, så tog jeg over et andet sted. Og så hentede jeg en meget stor kniv og puttede i ærmet. Og så tog jeg en overside ind i jakken. Og så gik jeg ud, og jeg kunne bare ringe efter alle mulige, men det gjorde jeg ikke. Jeg tog derud alene, altså jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Men da jeg så er på vej over til den der tank, så lige pludselig, ikke særlig langt foran mig, så hopper der en eller anden perker ud foran for et træ af, og en eller anden over for den anden side af vejen. Og den ene har maske på, den anden har ikke maske på. Og jeg går helt op til dem og siger hej, og de siger hej. Og så har den ene tager fat i min jakke, så han kan mærke, at jeg har den der overside der. Og så prøver jeg at gå tilbage og tage den op, mens han så får skubbet mig ned. Og så får han så lagt et knæ oven på den her overside, og jeg prøver stadig at hive den op, selvom han har den der. Og så ham den anden med masken, han kommer over med en hammer og begynder at stå og slå mig i hovedet derudad. Og han når at slå mig 8 gange, før jeg kigger op på mig og siger, hvad er det, du laver? Og så løfter han den helt op, og så siger han, hvis du ikke giver slip nu, så får du den herfra.
Så jeg giver slip og siger, okay, fint nok, du ved. Så tager den anden, han trækker en gøb. Så kigger jeg på dem og siger, kunne du ikke bare tro den til at starte med, så har det ikke været noget problem. Så siger jeg, jeg skal holde min kæft, jeg skal nok spille smart. Så tager de mig op og spørger dem så, hvem er I så, hvor I fra? Sådan der, om vi til, fint nok. Hvad hedder, kunne I ikke bare have sagt det, så har det heller ikke været noget hovedpine. Og jeg skulle lade mig spille smart og sådan noget. Jeg havde lige trukket våben over for dem og sådan noget. Jeg var færdig, og okay, fint nok, du ved. Så de har stadig ikke fundet kniven inde i mit ærme, det skal lige huske at siges. Så de sætter mig ind i en bil, hvor de sætter så en på den ene side med en kniv, en på den anden side med en hammer, og så en foran med min oversæde og sin pistol. Og ham på min side med hammer, han blev med stor bank på skulderen. Derudad. Sådan der, han prøver at stresse mig, men det stresser mig ikke rigtigt, du ved. Jeg prøver lidt at finde et øjeblik, hvor de kigger væk, så jeg kan trække den der kniv og stikke den ned, fordi det er sådan, du tænker, når du sidder der. Og jeg sidder og bliver ved med at kigge og prøve at finde et smuthul. Og lige pludselig så ham på forsiden, han lægger mærke til, at jeg sidder og kigger sådan der til siderne. Så han siger sådan der til dem, visiter ham lige. Og så tager jeg mine hænder op om bag mit hoved, og så visiterer jeg alle steder, undtagen mine ærmer. Og så siger han på forsædet, læn dit hoved forover, du skal kigge ned i jorden, sådan der. Og så er jeg sådan der, fuck, så kan jeg ikke finde ud af noget. Så ringede han til nogen, og så kunne jeg høre, der ventede et helt hold på mig, når jeg kom frem. Så jeg tog min arm op og sagde, tjek mit fucking ærm. Eller tjek mit ærm, sagde jeg så. Så siger ham der med hammeren der, hvad er der med dit ærm? Så siger jeg, tjek nu bare mit fucking ærm og kigger op på ham. Og så tager han fat i, så tager den langsomt ud, sådan der, det er en sabel, hvor er den vild, du ved. Så han på forsiden, lad mig lige se den. Så tager den op sådan, den er vild den der. Fordi du gav os den, så sker der ikke noget så voldsomt, når du kommer frem. Så tænker jeg, okay, blære, du ved, så får jeg maks en røvfuld eller et eller andet, så er det ikke så slemt. Det resulterer i, at vi kommer frem til sådan et værksted, sort værksted. Og da vi kommer frem, så går alle ud af bilen, og så kommer der en eller anden ind. Jeg ved ikke, hvad man er. Og så siger han sådan der, skal du trække våben over for mine drenge? Jeg siger ja. Han siger, det var ikke så smart. Jeg siger nej. Ud af bilen. Okay, så hopper ud af bilen. Du siger, buk dig forover, jeg bukker mig forover. Siger, buk dig længere ned, jeg bukker mig længere ned. Siger, buk dig længere ned, så står jeg sådan helt forover med bare overkroppen. Så siger han, buk dig længere. Så siger jeg er ikke en fucking hund, mand. Jeg bukker mig ikke længere ned. Fint nok. Så fik jeg lov til at gå sådan der. Så skulle jeg ind på det der værksted. Og så kommer jeg ind i sådan et baglokale, og der står 2 drenge, der venter på mig. Så kommer vi ind der, og jeg går sådan helt bukket forover. Og så siger de, læg hånden op i håndvasken. Så lægger jeg den op i håndvasken. Og så står de 2 mænd med 2 hænder hver. Det vil sige 4 hænder og holder min arm. Sådan der. Og så kan jeg mærke, de er ved at klippe mine fingre første gang helt hernede. Sådan der. Og så hiver jeg bare min arm til mig, som om de slet ikke holdt fat i den. Siger, ikke klip mine fingre, mand. Hallo, kan I ikke bare tage en hammer og knuse mine hænder til mig? Så ham der kom ind og hentede mig, blev sådan helt mærkelig. Så sagde han sådan, det bliver vi nødt til. Så kigger jeg op på, siger du ikke bare tage en fucking hammer og klip med at banke mine hænder til mig, mand. Så ham der skulle til at klippe den, siger, vil du hellere have, jeg klipper hele din hånd? Så kigger jeg over på ham, så bukker mig ned, så giver jeg mig også, så klipper min finger, din fuck, du. Så klipper han først et stykke, og jeg skriger ikke, fordi det gør så ondt. Jeg skriger, fordi jeg ved, hvis jeg ikke skriger, så bliver de ved, okay? Så bliver de ved. Så jeg skriger alt, hvad jeg kan. Og så er det der, jeg klippede det, så ham der kom ind og hentede mig og siger, det er ikke nok, så klipper de et stykke mere, og jeg skriger alt, hvad jeg kan. Så er det lige færdigt, så rejser jeg mig op og står og snakker med en af dem, som ingenting er sket, og så er der en af dem, der står og holder min hånd, og så mærker jeg den sygeste stråle smerte fra min hånd, der går hele vejen igennem armen op i hovedet, og så hiver jeg min hånd til mig og siger, hvad fuck laver du? Så siger jeg er nødt til at brænde den, for ellers forbløder du. Så siger jeg, okay, så bare gør det igen. Og så gør han det lidt mere, og så får han ikke lukket det ordentligt. Så når vi kommer ud til bilen, så siger jeg, ikke lige låne en stormlighter, så jeg kan lukke det selv. Så kommer de med stormlighter, men de tør ikke at give den til mig, de er bange for, at jeg vil bruge den imod dem. Så han står med den, og han står sådan her, så det virker ikke ordentligt. Så siger fuck, det er ordentligt, når jeg kommer hjem. Så lavede jeg en video med det, da jeg kom hjem, men den kan jeg ikke rigtig lægge op nogen steder. Men jeg har sådan en video liggende et sted, hvor jeg brænder mine egne fingre, når jeg kommer hjem. Så der blev jeg kørt hjem derfra, og det var noget af en oplevelse, det må jeg ærligt sige. Det var ud af det unormale. Altså, det var fuldstændig unormalt, det der. Og lad mig sige sådan, jeg har lavet mange vilde ting. Men hele det der scenarie, at det gik, som det gik. De havde klippet fingeren lige under neglen, så der var stadig neglerod, så der er kommet en negl ud. Bas, det var ærgerligt. Jeg gemmer den her live, og så lægger jeg den op på min YouTube. Fordi det er en god historie, og jeg tror, jeg fik fortalt den meget godt. Så alle sammen får mulighed for at se den her historie, som det er, de gerne vil det. Men hesteboller mig, okay.
Og nu sidder du med sølvpapir på hovedet, bror. Hvad gik der galt? Jeg fik en livsmission, der handler meget mere end at gå med sølvpapir på hovedet. Sølvpapiret er der, hvor det startede. Eller, det er ikke der, hvor det startede. Det var der, hvor det startede med, at jeg kunne snakke til jer andre. Godt du ud af det, ja, 100%. Nåede ikke at høre det. Jeg gemmer den her live, og så smider jeg den op på min YouTube. Så folk kan finde den her historie op på min YouTube. Manden gik fra stikkerdreng til klunkehoved. Hvad stikkerant-dreng til klunkehoved. Hej Jasqueen. Hej med dig. Det kan jeg da godt se. Du skulle lige have et follow også. Lang tid siden, går det godt med dig? Laver du en ny hat hver dag? Nej, jeg bygger på min hat nogle gange i flere måneder. Og når de så er færdige, så sætter jeg en par aktion herinde på TikTok. Og så kan I få lov til at byde på dem. Den sidste hat, jeg havde herinde, den fik jeg solgt til 1000 kroner. Jeg har lagt en video op, hvor jeg tager ud og afleverer hatten. Og den starter, hvor jeg siger sådan noget: hej, i dag skal vi ud og aflevere den her hat til den heldige vinder. Så gå ind og se den der video, den er fucking sjov. Altså, har du en hattesamling? Nej, jeg sælger hattene. Når de er færdige, når de er helt færdige, så sælger jeg dem. Den her, den er ikke helt færdig nu, men der går ikke lang tid, før den bliver sat til salg. Hej Houdini, hvad handler det om det? Ej Houdini, du kommer alt for sent. Jeg har lige fortalt historie om dengang, jeg fik klippet mine fingre. Altså, prøv at høre, det er jo lige før, hvis folk er friske på det, at jeg måske godt kunne tage den igen, men det tænker jeg nederen, jeg ved det ikke. Hvor er du vild. Lav live, hvor du laver en hat. Jeg har lavet en video på min YouTube, hvor det er, at jeg viser, hvordan man laver en hat. Så du kan bare gå ind på min tinfoil til YouTube og se det. Jeg har nogle spørgsmål til dig, du spørger bare løs, Silas. Har fulgt dig i noget tid, okay. Men kom med den. Sig den igen. Skal vi lige lave afstemning, for der er 72 herinde, bare fordi så alle lige får lov til at... Så vi laver en afstemning. Hurtig afstemning, ikke? Smiley, så hører vi den igen. Græde, så skal vi ikke høre den igen. Så hurtig afstemning. Smiley, så hører vi den igen. Græde, så skal vi ikke høre den igen. Så alle sammen gå ind og stem. Hvis I gerne vil høre historien igen, så trykker I smiley. Hvis I ikke vil høre historien igen, så trykker I græd. Jeg kan godt se, hvor det kommer hen, det her. Det ligner virkelig, at det her bliver... Altså, vi er 82 herinde. Vil I høre historien, om jeg fik klippet mine fingre igen? Eller vil I ikke? Hvis I vil høre den, skal I trykke smiley. Hvis I ikke vil høre den, skal I trykke på græd. Så kommer I til at høre historien igen. Så der er noget at kunne se op til. Jeg kan godt se, at vi er der allerede-agtigt. Men der er stadigvæk over halvdelen, der ikke har stemt endnu. I skal trykke op i afstemningen heroppe. Der er sådan en afstemning, I kan trykke på. Smiley for, at vi skal høre historien igen. Og græde, hvis I ikke vil høre den. Det er så vigtigt, mand. Det lyder som om, du har været med i Yakuza. Nej, jeg er snottet. Jeg har været syg et stykke tid. Nu er jeg bare snottet. Må jeg join din live team? Ja, når vi er færdige med afstemningen. Hvis det er, jeg ikke skal fortælle historien igen, og det skulle jeg jo så. Så efter jeg har fortalt historien, må du gerne komme op og sige det. Men det startede jo sådan der med, at på Møn, der vil jeg jo rigtig gerne starte med en rygerklub. Så det gjorde jeg. Og da jeg startede den rygerklub, var der en masse andre drenge, der også var i gang med at lave alt muligt andet. Og der var en af de her drenge, som selv havde gang i at køre nogle varer. Og han blev så, jeg fik at vide, at han var blevet lukket ned af en klub, men det var han så ikke. Der var nogen, der bildte mig det her ind. Og det resulterer så i, at da jeg får at vide, at han er blevet lukket ned, og han render og sælger i smug, så bliver jeg sur, fordi så gør han det også sværere for os andre, hvis han ikke kæmper for sine ting. Hvis han bare sådan der, ja, jeg skal nok lukke, og så bare sælger i baggrunden, så ødelægger det også for os andre. Så jeg skrev til ham, at han skulle lukke ned for dagens dato af, jeg skal i hvert fald ikke rende rundt og sælge smug, og han svarer ikke på beskeden. Hvorfor er du blå og gul? Det er en tatovering, den er bare ikke færdig. Det mener, det skal være sådan splattet ud i forskellige farver, men det er både rød, orange og gul. Whatsoever. Men det resulterer i så i, at han svarer ikke. Og 2 uger senere får jeg at vide, at han stadig render selv. Så jeg skriver til ham, om altså, hvis han ikke lukker ned, om jeg så bare skal komme ud forbi ham en tur. Og så skriver han til mig næste dag, at han vil godt kunne tage et møde, og han bare vil komme forbi. Så siger, det er fint. Det er perfekt, du kommer forbi, så kan vi bare snakke om tingene, så er det heller ikke værd det. Og som aften, der sidder jeg hjemme hos en og spiser sammen med en kammerat. Og så bliver så skrevet til mig, at de er her nu, og de spørger, hvor vi skal mødes. Så jeg spørger først, når bare pizzeriet, så spørger de, om vi ikke bare kan mødes i tanken. Og jeg siger, det er fint, det er også til dig på. Og det resulterer så i, da jeg er færdig med at spise, tager over til et andet sted.
og så henter jeg en kniv og en oversæd. Og den oversæd putter jeg i jakken, og kniven den putter jeg ind i ærmet. Og så går jeg op mod tanken. Og på vej op mod tanken, så lige så kommer der en perker springende ud fra et træ, og en anden perker ud fra et hjørne over på den anden side af vejen, og han har sådan en maske på. Og så går jeg helt op til ham der ved træet og siger, hvad så? Og så tager han fat i min jakke, og så kan han mærke, at jeg har den oversædet. Jeg prøver at tage et skridt tilbage og fiske den op, hvor han så skubber mig ned og får mig ned at ligge, og så får han lagt et klæ op på den. Og mens jeg prøver at få den fri, så ham den anden kommer med en hammer og begynder at stå og hamre mig i hovedet. Og han når at slå mig sådan der 8 gange eller sådan noget, før jeg så kigger op på mig og siger, hallo, hvad fuck er det, du laver? Og så trækker han den helt op og siger, hvis du ikke giver slip, så får du den herfra. Så jeg giver slip, så ham der har taget klædet op på den, han trækker en gøb, og så siger jeg, kan du ikke bare trukke den til at starte med, så der ikke var noget problem. Og så bliver de sådan der, hold din kæft, du er bare spille smart og sådan noget. Og så tager de mig op, og så siger de, hvem er I så, vildt til efter, så fint nok, kunne I ikke bare sagt det, så der heller ikke var noget hovedpine. Og jeg skulle da spille smart, jeg har trukket våben over for dem, og det her, det bliver meget, det bliver vildt. Og jeg tænker, fuck, det er fint, du ved. Og vi kommer så og den her bil, der sætter sig en side med en kniv, og en på den side med en hammer. Og ham ser lidt panisk ud. Ser lidt panisk ud og holder helt så med. Hvis ham med hammer, han bliver ved med at sidde og slå mig på skulderen og prøve at stresse mig, men det virker ikke. Og jeg sidder stadig med den der kniv i ærmet, så jeg prøver at finde et øjeblik, til de ikke kigger, og så trække den, og så give dem igen. Og ham på forsiden, han sidder med min oversæde og en pistol, det skal lige skal siges. Og jeg sidder ikke kvarters tid og kigger sådan til siderne, og så lige pludselig ham på forsiden, han lægger mærke til, at jeg kigger til siderne sådan der. Så han siger, visiterer ham lige. Så tager jeg mine hænder op bag hovedet, og så visiterer jeg mig alle andre steder, undtagen ærmerne. Og så tænker jeg, yes, du ved. Og så ham der på forsiden siger, buk hovedet ned. Du skal kigge ned i jorden. Tænker jeg, fuck mand. Og så gør jeg det, og jeg når at sidde sådan der 5 minutter, så har han snakket telefon med nogen, og jeg kan høre, der står et helt hold og venter på mig, når jeg kommer frem. Så jeg trækker ærmet op, og så siger jeg, tjek mit ærme. Så ham der med hammerne siger, hvad er der i ærmet? Så siger jeg, tjek nu bare mit fucking ærme, og kigger op på ham, og kigger ned igen. Og så tager han fat, og finder den der sliv, så tager han ud, det er en sabel, det er en sabel, sindssygt. Så ham på forsædet der, han siger, lad mig se den, så tager han den op, kigger på den, og siger, den er sindssyg. Fordi du gav os den, så bliver det ikke så slemt, når vi kommer frem. Og jeg tænker, luksus, så får jeg en røvfuld, du ved, det er fint. Og da vi så kommer frem, så går alle sammen ud af bilen, og så kommer der en eller anden ind. Og ham den anden ind, han kommer ind, han siger sådan der, skal du trække våben over for min drenge? Jeg siger ja. Han siger, hvad hedder, det er ikke så smart. Jeg siger nej. Så siger han ud af bilen. Når jeg går ud af bilen, så siger han, buk dig ned. Jeg bukker mig lidt forover, så siger han, buk dig længere ned. Jeg bukker mig længere ned, jeg siger han, buk dig længere ned. Så står jeg helt forover sådan der, så siger han, buk dig længere ned. Så siger jeg, jeg er ikke en fucking hund, mand. Jeg kan ikke bukke mig længere ned. Så siger han, okay, så går vi ind på værkstedet. Så kommer vi derind, så kommer vi i sådan et baglokale. Helt tyndt, smalt baglokale. Og der står 2 mænd og venter derinde på mig. Så kommer vi derind, så siger de, læg din hånd op i håndvasken. Så ligger den op, så står de 2 mænd og holder min arm med 4 hænder sådan der. Står 2 store mænd og holder min arm. Så er de ved at klippe den første gang. Man kan ikke rigtig se det sådan der, men de klipper lige at klippe den omkring her første gang. Og så trækker jeg min hånd til mig, som om de var ingenting. Bare sådan der, hallo mand, jeg kan ikke klippe min finger, jeg kan ikke tage en hammer og kluse mine hænder til mel, sådan der. Så ham der kommer og henter mig sådan der, det bliver vi nødt til, siger han så kigger op på, så skal ikke bare tage en fucking hammer og kluse mine hænder til mel, mand. Så ham der skulle til at klippe den, siger, vil du have klipper hele din hånd i stedet for? Kigger over på ham, bukker mig ned, giver ham min hånd, og så klip min finger, din fuck, du. Og så klipper de et stykke, og da de klipper, jeg skriger. Det gjorde ikke så ondt, men jeg skriger, fordi jeg ved, hvis jeg ikke skriger, så klipper de endnu mere. Det er sådan, det er. Du ved. Så de klipper, jeg skriger, hvad kan de står shh, og jeg bliver ved med at skrige. Og så de der klipper et stykke, så ham der kommer og henter mig og siger, det er ikke nok, så de klipper et stykke mere, og jeg skriger alt, hvad jeg kan. Og så da de er færdige, så rejser jeg mig bare op og snakker med en af dem, som om der ingenting er sket, mens der er en af dem, der står og holder min hånd. Og lige pludselig så mærker jeg den sygeste stråle af smerte, der går igennem hele min arm, sådan der op i mit hoved, og hiver min hånd til mig og siger, hvad fuck laver du? Så siger jeg er nødt til at brænde den, ellers så forbløder du. Så siger han, okay, så gør det igen. så giver jeg den igen, og så gør han det, men han får ikke lukket det ordentligt. Så det ender med, når jeg kommer hjem, så er jeg nødt til at gøre det selv, og jeg laver en video, mens jeg gør det sådan der. Så jeg har en video liggende et eller andet sted, hvor jeg brænder mine egne fingre, efter jeg har fået klippet den. Men da jeg så har fået gjort det, at vi kom ud til bilen, så var den ikke lukket ordentligt, så jeg spørger dem, om jeg ikke må låne en stormlighter til at lukke det. Så kommer de med en stormlighter, men de tør ikke at give den til mig, så det ender med lige 2 sekunder. Så det ender med,
Så det ender med, at jeg bare siger, fuck det, og så får jeg papir på, og så tager jeg hjem og gør det selv. Og jeg skal være ærlig at sige, det her er nok en af de mest surrealistiske måder, det hele var sket på. For normalt så vil jeg aldrig gøre det, jeg har gjort der. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Hvorfor jeg har været så dum. Der har virkelig været nogle mørke sjæle, der har fucket med mit ansigt. Så jeg har virkelig lavet en kæmpe brøler der, hvis jeg selv skal sige det. Men det er en sjov og fed historie, det må jeg ærligt sige. Du er helt væk, Marker. Nej, det er bestemt ikke, men det er altså også mange år siden det her, det skal lige huske at siges. Det er en sindssyg oplevelse og få klippet nogle sine fingre. Det sjove var, at jeg fik klippet den, ikke? De klippede den under neglen, men der var neglerod tilbage, så der er kommet negl på. Pinky Winky. Hvorfor gjorde de det? Fordi jeg kom ud med våben. Og fordi jeg havde troet en. rigtig dum historie. Og jeg tror, det var sådan lidt et baghold, uden det var. Og så Goat, hvordan har du det? Jeg har det fantastisk med dig, ven. Hvad klippede de med? De klippede med en grensaks. Så... Og Crimson, det er ærgerligt, du først kommer ind nu. Jeg har lige fortalt den vildeste historie. Meldte du det? Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Den her, det er overstået. Du ved, det er tilgivet. Sket er sket. Jeg har ikke brug for at melde det, jeg ikke stikker. En ting, jeg kan sidde og fortælle en historie, som jeg gør nu, men jeg går ikke ud og stikker den. Det gør jeg ikke. Der er ikke brug for. Har det også meget godt. Tak fordi du spørger. Selvfølgelig. Er du sidst i 20'erne? Nej, jeg er midt 30'erne. Iskold. Måske lidt. Altså i dag, der har jeg nærmest intet frygt i mig. Der er stadig små ting, men det meste, det tager jeg, som det kommer. I dag, bare fordi at jeg ikke føler frygten, så er det ikke fordi, jeg går hovedløst ind i ting. Jeg bruger selvfølgelig hovedet, jeg tænker mig om, og der er ingen grund til at tage hver en slåskamp op, bare fordi at jeg ikke er bange for det. Alt godt. Hej Sasha, rigtig godt. Så godt at se dig. Jeg har det fantastisk med dig. Kan jeg ikke få den der hat ligesom dig? Den her bliver sat på aktion her inden for meget kort tid, og når den bliver sat på aktion, så kan I komme hen på TikTok og stemme for den, eller få lov til at købe den. Er det blå? Nej, det er ikke blå mærker. Det er en tatovering, den er bare ikke færdig. Det er meningen, der skal andre farver i. Der er både rød, orange og gul, og så skulle der også grøn og blå og lilla og sådan noget. Så skal det bare være splattet ud i forskellige farver. Det er bare ikke færdigt. Er det vægte på håndled? Yes, det er det. Ej, jeg skal også ind og bestille nogle vægte. Jeg skal ind og bestille nogle vægte i dag på 10 kilo, både til hver arm og til hver ben. Og så får jeg en vest på minimum 30 kilo her lige med. Hvem klippede den? Det har jeg fortalt. Du prøver historien her bliver lagt op på min YouTube, så kan I gå derind og høre den igen. Træning, ja lige præcis, altså, det er bare hver dag. Hver dag jeg går med det her hele dagen lang. Og så går jeg og danser hele dagen og sådan noget der, så det gør altså noget. Det kan altså gøre noget. Du sagde, du ville invitere mig. Du kan da bare invitere dig selv, men. Hvor er Silas? Der var du. Står der på vesten? Hvad for en vest? For halv kilo til ki, ja, det er godt. Hej Silas. Hvad så? Hvad så? Har du det godt? Ja, jeg har det sgu meget godt. Men jeg sad lige og lyttede til den her historie der. Det lyder jo fuldstændig sindssygt, mand. Ja, hej Vivi. Ja, det er en vild historie. Jeg har mange vilde historier. Altså, jeg har også en historie om staden, hvordan det var, at de beskyldte mig først for at stjæle noget, og så beskyldte mig for at stjæle noget andet, og da de ikke kunne bevise det, så var det lige pludselig noget tredje, og så gik tilbage til det første, og så endte det med, at det er også en historie, jeg kan fortælle igen den anden dag. Den er vild historie. Hallo, prøv at høre, vi kan også godt sige, hvis jeg lige får 10.000 likes inden for 10 minutter, så skal jeg nok fortælle den historie. Er det sådan, vi skal gøre det? Det tænker jeg. I kan bare... Det er lige chat i gang der. Og så skal vi op på 35.000 likes. Det er ikke så svært. 35.000 likes, så fortæller jeg om den gang, at de beskyldte mig for at have stjålet en masse ting, jeg ikke har stjålet. Det er en vild historie også, faktisk. Jeg tog med på liven her i, jeg tror det var i forgårs eller sådan noget. Ja. Hvad var i forgårs? Noget om... Historie? Hallo? Historie? Jamen, hvad hedder det? Jeg fulgte med i din live her i forgårs. Og der snakkede du noget om, 440 hertz. Kan du ikke lige forklare mig lidt om det? Jo, det kan jeg godt. Lige 2 sekunder, du skal gå med en vest. Ja, det er bare en vest med vægt i, så det bliver en vest med sted mellem 30 og 80 kilo. Det kommer lige an på, hvad jeg får fat i. A440 hertz var noget, som
militæret i samarbejde med Rockefeller-familien i 1939 fandt ud af, var en meget skadelig frekvens. Og den her frekvens kan blandt andet gøre, at vi bliver mere forvirret, giver os angst, depression, gør, at vi får vredesudbrud, den kan gøre os syge, og i værste tilfælde kan vi dø af det. Men det blev så indført i alt musik i den vestlige verden. Det vil sige, at alle instrumenter blev tunet ind til A440 Hz. Og nu skal det siges, jeg ved godt, hver gang man skifter tone, så er det selvfølgelig en ny frekvens. Men tabellen fra A440 Hz og op efter er stort set kun dårlige frekvenser hele vejen igennem. Nå, whatsoever. Det fik de så indført i alt musik i den vestlige verden. Blandt andet Elvis Presley var en af de første, der var tunet ind til A440 Hz. Og det er det, vi så både har i Europa og den vestlige verden dag i vores musik. Og det her musik, du kan godt finde musik uden at køre på eksempel 528 eller 432 Hz, hvilket er helende frekvenser. Ikke nok med det, så er der sådan noget som radiobølger, 3G, 4G, 5G, Bluetooth, alle de her andre trådløse netværk kører på dårlige frekvenser i samme stil som A440 Hz, bare meget højere op i tabellen. Så derfor så de her frekvenser også virkelig skadelige. Blandt andet så som 5G er kendt for blandt andet at kunne give blodpropper, kræft. Det går ind og muterer jeres blod og jeres DNA. Det kan give Alzheimer, det kan give jer hovedpiner, det kan give jer tics i hele kroppen. Det kan gøre, at I bliver sløvere og har svært ved at tænke klart. Det kan gøre mange flere ting end bare det, jeg nævner nu. Det er bare lige det, jeg selv føler er det aller værste. Og listen er evig lang med bivirkninger og følgesygdomme på 5G. Det er yderst skadeligt. Ja, det lyder jo sindssygt, mand. Men Ja. hvorfor gør de det? Er det for kontrol over menneskeheden, eller hvad? Kontrol. Vi bliver svagere, vi bliver dummere af det, og derfor er vi lettere at kontrollere. Fordi hvis vi alle sammen opnår vores fulde potentiale, så forstår vi alle sammen, at vi ikke har brug for en regering til at regere over os. Det er blandt andet derfor, at de holder os nede med blandt andet E-stoffer, fluorid i vores drikkevand og i vores tandpasta, PFAS, og stråling osv. osv. De er også det her chemtrails. Der er mange ting, de bruger imod os for at både ødelægge naturen og ødelægge os. Sådan noget som fluor eksempel. Det er noget af det vildeste, det her. Folk forstår slet ikke, hvor slemt det er. Fluor eksempel. Det er kendt for, at det styrker vores emalje og også gør vores tænder hårdere, men det er ikke rigtigt. Jeg sætter lige på lyd, mens jeg snakker, ven. Ja, tak. Nå, men fluor, det gør, det er, at det går ind og ødelægger nervebanerne op i hjernen, så vi bliver dummere. Det går ind og forkalker vores pineal gland, så vi har svært ved at få adgang til den spirituelle verden. Og så gør det vores tænder og vores knogler hårdere. Men på samme tid over længere sigt, så bliver vores tænder og knogler mere porøse og begynder at opføre sig som hårdt glas. Og derfor går det meget lettere i stykker og har svært ved at hele. Så det er sådan nogle ting, de bruger for at gøre os svagere og gøre os dummere, så det er, at de kan blive ved med at kontrollere os. Men sådan noget som fluorid, det siger man er et grundstof, og det passer heller ikke. Fluorid er noget, de har dumpet i naturen og i vulkaner i flere hundrede år, og det er et spildestof, når de laver nogle specielle kemikalier, så det er stof, de ikke kan komme af med, fordi hvis de dumper det direkte i naturen eller i havet, så dør alting i flere årtier. Så det er derfor, at den eneste måde, de kommer af på det, det er blandt andet i vulkaner og i os, fordi vi kan tåle det i større mængder, men vi bliver stadig dummere og svagere af det. Sover man den her på? Nej, det gør jeg ikke. 35K. Og så var det historien om inde på øen. Ej, er I klar for, I må stadig gerne blive ved med at like, men nu kommer der. Nå, hvad skriver du? Nå, får du ikke flere likes her fra mine fingre, gør det ondt. Men hallo, du ved godt, du kan gå ind og downloade en app, der hedder Autoclicker inde i App Store, og den kan klikke på skærmen for dig, så du slipper for at gøre det. Det er skidesmart, det her. Nå, whatsoever. Den her historie, det er nogle år tilbage også, men på et tidspunkt, der havde jeg min egen båd inde på øen. Og det var ikke min egen båd, delt med Christianit. Jeg fik 50%. Så jeg havde det sindssygt godt på det tidspunkt. Og de kunne ikke tage mig. Jeg var både for hurtig og for smart. Og man skal aldrig tro, man er foran politiet. For det sekund, du tror, du er foran, så er du ikke foran længere. Og det er derfor, jeg nok altid var et skridt foran, fordi jeg altid vidste, jeg ikke var det. Og den måde, så kunne jeg køre min forretning om natten, hvor ingen andre turde at stå. Der kunne jeg stå hele natten, uden at blive taget. Og da jeg fik den her, der kom der lige pludselig nogen og beskyldte mig, for en båd, jeg har stået i inden, hvor de beskyldte mig for, at jeg skulle have stjålet kivsko. Og da de så gjorde det, så kom jeg og gav dem alle regnskaberne. Jeg havde gemt alle mine regnskaber for dengang. Så jeg, værsgo dreng, jeg har ikke gjort noget, alt det stemmer overens.
Og da de så ikke kunne bevise det, så kom de og sagde, at jeg stjålet fra pengekongen. Og så grinte jeg af dem og sagde, jeg står aldrig alene ved det bord, så det kan jeg ikke. Så var det tilbage til Kivsko, og så gik jeg over til chefen og sagde til ham, prøv at høre, jeg har taget flere 20 knægte for din båd end mange andre. Jeg har hjulpet dig så meget, det der trick laver det ikke på mig. Så siger han til mig, at han skulle ind og sidde, men når han kom ud, så kunne vi lige snakke. Og i dag ved jeg godt, at det var et trick, for at det var, at han kunne trække tiden ud. Jeg er godt klar over, at det var et totalt bølletrik, det der. Men da han så ryger ind og sidder, så kommer der nogle af hans drenge over til min båd og trækker dem over til deres båd. Og så siger de, jeg skal betale 12.000, og en anden skal betale 12.000 for et kilo skunk, der er blevet taget. Så siger jeg, fuck ja, jeg vil ikke betale. Så får jeg en losing, så kigger jeg op på ham og siger, hvad laver du? Så prøver han at give mig en trykker, og så tager jeg fat i hans ben og hiver det op, og så slår jeg ud efter mig. Det sekund, jeg trækker op, så kommer der en fra den ene side og slår mig i siden, en fra den anden side og slår mig i siden, og en tredje mand, der slår mig i hovedet. Så jeg tager ham der og løfter ham op foran alle de andre, og prøver at fiske en kniv op for min lomme, mens jeg går op med ham der i benet, og han bliver ved med at sige, giv slip, du ved. Så der prøver jeg at få min kniv frem, og lige pludselig kommer der en femte mand med en spade, og slår mig i baghovedet, og jeg falder om. De troede, jeg var død. De kørte mig ud med en sort sæk over hovedet i en trillebør, og jeg kommer så ind 10 minutter senere, og det her kan jeg slet ikke huske, jeg har fået en hjernerystelse, jeg kan huske det. Så kommer han sådan her, hvem har smadret mig, og min daværende kæreste, hun fik så ringe efter ambulance, og jeg kom på hospitalet. Og 10 timer senere vågner jeg op på hospitalet. Og det resulterer i... Du bliver indsat på lydløs, hvis jeg sætter historie. Sådan. Og det resulterer så i, at 10 timer senere, så vil jeg hæve, fordi det her vil jeg ikke filme mig i. Så om fredagen, der tager jeg ind for at skyde dem. Okay, jeg vil simpelthen ikke filme mig i det, så jeg kommer der ind, så er de der ikke, så spørger jeg, hvor de er henne. De var lige blevet taget dagen inden, og så blev jeg sur. Fuck, råbte jeg så, og så gik jeg derfra, du ved. Det resulterede nok i, at jeg ikke fik lavet noget rigtig dumt der. Men så snakkede jeg med nogle store drenge, lige meget hvem det var, men jeg snakkede med nogle store drenge. Og de her drenge, de snakkede med en af cheferne inde i fængslet, og de lavede en aftale om, at jeg gerne måtte komme derhen og hente mine varer. Jeg kunne ikke blive ved med at holde min båd derinde, for nu er jeg stemplet tyv, men jeg kunne stadig købe mine varer derinde og så sælge ud i byen. Så det blev jeg ved med. Og det gør jeg så et par uger, og lige pludselig så kommer der et par drenge over til mig, en med masker, en uden. Så siger de, at de ikke må snakke med mig, og jeg går med dem. Så spørger de til mig, om jeg ikke har fået tæsket på ugen. Så siger jeg, jo, hvad så? Så er jeg 20, så må jeg ikke komme herinde. Så siger jeg, for det første ikke, så har jeg taget flere 20 klik herinde, end du nogensinde kommer til at se. Okay, for det andet ikke, så snakker en af mine drenge med din chef inde i fængslet, så jeg må gerne komme herinde. Og det har han ikke hørt og sådan noget, han vil gerne snakke med mine drenge. Så siger okay, det er fint, jeg ringer til ham og siger, hej, og hvad så, bror man? Hvad så, skal vi, der står en herinde, der rigtig gerne vil snakke med dig. Og han siger, det er fint, jeg har tid i aften. Og det resulterer så i, at jeg spørger ham, om han var der om aftenen, han sagde, ja, han var der hele aften. Så vi kommer der ind, mig, ham og en helt flok af drengene, og vi kan bare se, jeg kan bare se, når vi kommer gående, alle bare forstår ind og tænker, fuck mand, hvad er det, der foregår her? Og så da vi kommer frem, så er han stukket af, så er han blevet advaret. Han troede, vi kom ind for at tæske ham, men vi kom bare for at snakke. Fordi ham der, han kommer ikke alene, han er ikke dum. Han skal gå alene ind på øen, der er bare 100 mennesker lige pludselig. Nej, slet ikke. Nå, så næste dag, så går jeg derind, fordi jeg skal hente nye varer. Og det resulterer så i, mens jeg er på vej derind, så kommer der en perker op på siden af mig og siger, du skal lige med derover. Det er ham der fra i går, han vil gerne snakke med dig. Jeg siger, det er fint, jeg går med derover. Og da jeg så kommer derover, så trækker jeg mig over i hjørnet, så siger han, hvorfor jeg var kommet ind for at også teste ham i går. Så flækker jeg og griner og siger til ham, prøv, hvis jeg var kommet ind for at teste dig i går, tror du så, jeg har stået alene nu? Så slår han mig bare i hovedet, sådan så jeg vælter bagover. Og han lægger alt vægt i, sådan så jeg vælter bagover. Og så tænker jeg, nu skal han have den, så jeg rejser mig op på vej op, og tænker, nu skal han have den. Og så kigger jeg lige til siden, og så kan jeg se en hel flok af drengene begynder at komme herover af. Så da jeg rejser mig op, så trækker jeg hænderne op og går et skridt tilbage i stedet for jeg ved i hvert fald 2 af dem, de har kniv på sig, og de bruger den. Der er ikke noget der. Hvis jeg bliver ved, så bruger de den. Så da jeg gør det, så er der en af de helt gamle, der stiller sig op og råber, I skal ikke røre ham herinde, han har alligevel ikke gjort noget. Så er der så en af drengene, der råber, næste gang jeg kommer her med mine drenge, så bliver de skudt. Okay, fint. Så jeg gik ud til mine drenge, og så fortalte jeg dem, jeg har lige været på øen. Jeg fik lige en på hovedet, og så fik jeg at vide, at næste gang I kommer herinde sammen med mig, så bliver de skudt. Og hvad for noget, du ved. Og så siger det sikkert og sådan noget, siger jeg, er 100%, det vil være sikker. Og så skete der nogle ting, det kan jeg så ikke snakke om, fordi det er ikke mig. Men så blev der i hvert fald, der skete nogle ting derinde, der resulterede i, at ham der havde
den her, der sagde det her, han havde været nede og anskaffet sig en gøb, og så har han over ved Grå Hal, så havde han mødt 2 civilbetjente, og så havde han skudt den ene og skudt den hjemløs. Og han prøver at bilde folk ind, at han troede, det var en klub, men det var det ikke. Og det vidste han også godt. Han var paranoid, fordi han havde så mange ting på sig. Men det resulterer så i næste dag, så bliver han fundet af politiet i en lejlighed, hvor han bliver skudt af politiet. Og det fik jeg skylden for. Hvordan kan det være min skyld, at han bliver skudt af politiet, fordi han vælger at skyde en betjent? Det er da fuldstændig gak, at manden er så dum, at han ikke kan finde ud af at bruge... Hvis der er nogen, der er uenige, må jeg gerne sige det og fortælle mig, hvad der er, I er uenige i, fordi jeg kan ikke se, hvordan det kan være min skyld, at manden trækker en pistol og skyder en civilpatient og en hjemløs, og så selv bliver skudt af politiet. Det er jo ikke sjovt overhovedet, men jeg griner af idiotien i, at jeg har fået skylden. Det synes jeg er mærkeligt. Det er nemlig langt ude. Staden lukkede ned næste dag også. Det fik jeg også skylden for, men det er heller ikke min skyld. Men det er fordi, at det er lettere at give mig syndebukken som skylden, fordi de har selv fucket op. Det er deres egen skyld, at de havde et problem med mig. De valgte at lukke mig ned og beskylde mig for at stjåle noget, jeg ikke har stjålet. Og det endte med, at de kom og sagde til mig, at der var blevet stjålet 3 gange 10 kilo chat, og gav mig skylden for det. De gav mig skylden for at have stjålet 3 gange 10 kilo hash, jeg ikke har rørt. Hvorfor fuck skulle jeg tage det? Jeg havde min egen båd. Er I klar over, hvor mange penge du kan lave sådan en båd? Hvorfor skulle jeg nogensinde gøre sådan noget? Det var det dummeste. Og så har jeg fundet ud af senere hen, det var slet ikke fordi, prøv at høre, det var et trick, de lavede imod mig. Og det var et trick, de lavede for at få mig væk, fordi jeg lavede for mange penge. Det var det, de havde ondt i røven over, fordi jeg ikke lavede pengene til dem. Hvis jeg havde lavet pengene til dem, så havde de været ligeglade. Men fordi jeg var så god til at sælge, og fordi jeg lavede ting, som jeg gjorde, aldrig blev taget, så fik de ondt i røven. Og de prøvede mange ting. Det var rigtig vildt. Den ene gang, da jeg havde åbnet min båd, så havde der sat sig et helt hold op foran og spærret hele Pusher Street foran min båd. Og så går jeg over til en af dem, jeg kender og siger, hvad skal I sidde der? Så siger han sådan der, ja det skal vi. Siger, det skal jeg ikke, jeg har lige åbnet, I skal lukke ned, I skal splitte jer. Så griner han, så siger jeg, hvis I ikke flytter, så tager jeg alle jeres kunder. Så griner han igen og siger, hvordan vi gør det. Det er ret simpelt. Hver gang der går en kunde over til at spode, så vælter jeg bare spode og siger, der er åben herover. Og så vendte jeg mig rundt og gik over til min båd, og da jeg vendte mig rundt igen, så var de alle sammen væk. Det synes jeg var meget sjovt. Så nu har vi haft lidt historie, folkens. Hvad sker der, Papa? Jeg vil bare sige hej, må vi det? Ja, selvfølgelig må I det. Jeg er også lige blevet færdig med at fortælle historie. Det er motherfucking findes, mand. Det findes, det lort, mand. Jeg sværger, det findes, mand. Gud er ægte. Hvad så, hygger I, dreng? Jo, Det gør vi. Hvad med dig, bro? Jeg har det fantastisk. Jeg ved sidder... du hvad, det der, du var for vildt. Ja, det tager vi lige bagefter. Bro, jeg har lige set... Tatoveringer, han har under øjnene. Ja. Det ene er et kors, hvad det andet en pil. Det ved jeg ikke. Anden pil. Ja, det er 2 pil. Skal du se den her? Ej, lad mig se på det. Hvor fanden er I henne? We are nowhere and now here. Vi er i vores eget paradis. Welcome. Det er meget i dag, drenge, altså. Du har det så vildt. Bro, det var for sygt, mand. Bro, jeg har kæmpet med satan, jeg har været igennem. Jeg har set Gud, jeg har prøvet. Nuka for helvede. Der er en, der siger Nuka for helvede. Hvem er det? Der er en, der hedder A. Hvem er det? Hey, Kender du Islagkagen, mand? hvem er det? Det ved jeg ikke. En, der kender dig i hvert fald. Hvem er du, A? En, der bliver kaldt islagkagen, åbenbart. Vil du kalde for islamkage? Nej, det var hende. Nå. Det var hende, det var hendes tidligere navn. Anastasia, siger hun. Anastasia. Oh fuck. Og så stikker han af. Nå, jamen, så ved vi jo godt, det er. Hvad siger du, Houdini? Ikke noget. Nå. Johnny siger hero. Hero. Hvad så, Freddy? Ej, men vi har haft nogle vilde historier i dag. Jeg har både fortalt, dengang jeg fik klippet mine fingre, og dengang... Du fortæller om den historie, der lige er sket, bro. Det var for sindssygt. Bro, jeg har lige set Gud, jeg har set det. Vil du have, jeg fortæller den historie? Ja, bare gør det, jeg er ligeglad. Hvorfor fortæller han den ikke selv? Fordi det kan jeg ikke. Fordi det kan jeg ikke. Jeg er meget bedre til at fortælle historier. Jeg så det hele. Når jeg var lige ude og gå tur med hunden,
Og da jeg kommer tilbage, så har drengene overtalt ham her til at ryge et hos Shanka. Han har aldrig prøvet det før, og jeg er ikke til stede. Men lige da jeg kommer ind i rummet, der ser jeg bare en masse mørke sjæle bare angribe ham. Og han går helt i sort. Han begynder bare, nej, hvad er det, I har givet mig? Nej, og så begynder han bare at stå og slå ud i luften sådan her. Og han går helt og så sidst, så bliver jeg nødt til at række min hånd ud, og så sende noget god energi imod ham, og så kan jeg se, at mange af de mørke sjæle begynder at forlade ham. Og derfra, så begynder han at falde ned, og begynder at slappe af. Og så begynder han at blive lidt mere normal, og da han så var færdig, står han der, wow, dreng, jeg har lige set mit liv passere revy. Jeg skulle ikke prøve Shanka, jeg sværger på sport, det er forkert. Det er en åbenbaring. Gud, han har lige så LMAO, nej, altså nej, prøv at høre, der er ikke noget junkie-agtigt. Mit ben, hvad fanden sker der? Krampe. Skal jeg forstå? Nej, der er ikke noget junkie. Det er bare en af de der haters, der altid kommer ind. Fuck dig, din fucking hater. Jeg knipper din mor. Hvad hedder... Nej, der er ikke noget junkie over Shanka. Det er en ting, du kommer ud på en spirituel rejse, og det er blandt andet med til at regenerere nye nervebaner op i hjernen, så du kan regenerere nye hjerneceller. Det kan faktisk være sundt for jer. Men mindre, hvis han var en bitch. Det har fået forvaring. Det har fået forvaring. Nå, sygt. Vildt nok, jeg får det at vide i dag. Jeg har lige tænkt på ham i dag, så vildt nok, du kommer og fortæller mig det. Det er som om, der er nogen, der mente, at jeg skulle vide, hvor han var. Røde Shanka, jeg er en gang imellem. Lortede han i bukserne? Nej, det gjorde han ikke, men han gik ned på knæ, og han har set Gud, og han har set sit liv passere revy. Der er som siger, at der er lort i bukserne. Duften hele vejen. Jeg er fordrabet i Sydhavnen. Sygt. Ja, det vidste jeg egentlig godt, det havde jeg hørt. Men jeg tænkte ikke over det. Er det som svampe? Nej, det er to vidt forskellige ting, men det er begge to spirituelle rejser. Det samme med LSD og DMT, det er også to vidt forskellige ting, men det er begge to spirituelle rejser, og det samme med ketamin også. Ketamin kan du rent faktisk få lidt det samme eller DMT, hvor det er, at du rejser ud af kroppen, men du skal have meget for at komme så langt. Ro, bas lige lidt ned. Hvorfor har du hatten på? Tjek den første besked, når du kommer ind, så står der, hvorfor jeg har hatten på. Er det fængselsforvaring eller fængselsforvaring? Hvad? Ja, den D har fået. Han har fået forvaring. Jeg tænker, det er fængsel. Ja, der er to forskellige. Der er også psykiatrisk forvaring. Ja, jeg tænker, det er fængsel. Der plejer han at være i hvert fald. Jeg ved ikke, altså, det kan godt være, han er blevet stemplet. Jeg ved det ikke. Så er han jo også idiot for at tage tilbage til Danmark. Hvad mener du, Bas? Hvorfor siger du det? Nå, det er fordi, at ham der skriver ro Bas lige lidt ned. Nå. Går det godt til jer, Kian? Hvad med dig, ven? Til tinfoil. Tinfoil til. Det er noget content. Skal vi se, om der er noget... det ser blæret ud, det der. Noget, som jeg har skrevet i den her, som vi lige kan referere det over. Det kan vi da godt. The Magic Gathering. Der er ikke nogen, der kan lide Mette Frederiksen. Nej, det er der ikke. Det er nej herfra. Kører det, champ? Ja, det gør det i hvert fald, ven. Hvem er dig? Hvorfor er det, jeg har lyst til den der på at dreje rundt? Godt. The Mask. Nå, du har lige set, hvordan din udbryder. Du vil ikke se mig dreje rundt som. Det vil jeg gerne. Jeg er ligeglad. Jeg skal nok overleve. Det tror jeg, det skal gå. Jeg ved ikke, om han har dømt til medicinsk behandling eller bare forvaring på ubestemt tid. Jeg tror, det er bare forvaring på ubestemt tid, fordi så vidt jeg kender, det er en af vores kammerater. Fordi så vidt jeg kender, så plejer han ikke at ryge på psykiatrisk. Jeg ved ikke, om han er begyndt på det. Det gjorde han i hvert fald ikke før i tiden. Nej, men man kan jo sige, det er jo, altså selve den episode, sådan noget, gider jeg jo ikke sidde og forklare og sådan noget, men der var jo noget psykisk enormt eller noget. Nå, okay. Jeg ved det ikke. Men han har anket og sidder stadig i Vestre. Ja, han sidder i Vestre, så er han ikke på psykiatrisk. Hvis han sidder i Vestre, så er det bare sådan der. Så skal han ikke sidde psykiatrisk. Nej, men prøv at, hvem havde ikke også anket sådan en sag der? Meget vis mand, som har levet for mange eksistenser siden. Ja. Der siger, I am, we are, part of the cosmic transcendence. I just want to be free. Sum. Test 1, 2, 3. Nå, Buller. Ja. Jeg skal til at stå. Har vi lavet noget sammen på et tidspunkt? Jeg har en dag eller to her. Ja, du kommer bare igen i morgen. Vi kommer også ud til dig.
Ud til mig? Hvor hen ud til mig? Jeg skal ud og hente vores skudrets ting jo. Jamen, så skal du bare i morgen. Det gør vi også. Det kommer i morgen. Så godt skal. Super. Kom her. Nå, jeg skal sige farvel, folk. Tak for det. Sindssygt oplevelse. Jeg sværger. Tak for første gang, Sons. Jeg har fortalt historier i dag. Jeg har aldrig 7 lige Noget af den med Big Brother, der ikke nede på øen. Det er vildt, Talle, hvor mange omkring mig, der er begyndt at op for Tak alle for de det. ting, jeg snakker om, er rigtigt. Blandt andet om mørke sjæle og sådan noget her. Det er vildt, hvor mange, der begynder at komme og spørge ind til det. Mørke sjæl, det findes. Du vil ikke have noget med mig at gøre. Og prøv at, så er du fejl, bror. Du skal lære dem at være gode. Prøv at se, hvad jeg lige har bokset med, bro. Har du set sin egen mørke sjæl, eller hvad? Han har lige set hele sit liv passere revy for øjnene af ham. Han begyndte bare at stå og bokse ud i luften og gå helt amok og stå der. En af drengene stod og holdt ham. Og så endte det med, at jeg var nødt til at sætte god energi imod ham, så jeg strækte bare hånden ud af den energi, og så stoppede han. For så begyndte jeg da jeg kom ind i rummet, der havde han lige røget, og så jeg ham bare blive angrebet af mørke sjæle. Og så stod jeg først og kiggede, og så for noget tid, så begyndte jeg at sende god energi imod ham, og lige snart begyndte på det, så begyndte de mørke sjæle at forsvinde fra ham, og så begyndte han at falde ned. Ja, okay. Det lyder vildt. Uendelig evighed. Evig, aldrig, endende, Uendelig evighed. uendelig evighed. Sindssygt. Ja, det var også rigtig vildt, det der Talle. Altså havde jeg ikke kommet ind der, så tror jeg, det var blevet endnu værre, faktisk. Ja, okay. Vi havde godt fat i ham. Stakkels mand et eller andet sted. Ja, men der er også mange mørke sjæle her jo. Det er jo sådan, det er. Vi skal jo lære dem at være gode. Ja, Sådan det er nok derfor, jeg ikke har været der endnu. Ej, Og CP, helt normalt derhjemme, Talle. det var også inden jeg svarede. Altså, det er også normalt hjemme hos hende der. Hun lægger bare ikke mærke til det på samme måde. Altså, Ja, hjemme ja, det er normalt. Det er jo normalt. Jeg ved godt, det spørger her og sådan noget. Der er ikke noget. Altså, der er også mørke sjæle omkring dig, men din mørke sjæl, jeg ved ikke, jeg synes, men de opfører sig ordentligt, hvis der er nogle mørke sjæle. ja, Altså. ret synes jeg, de gør, men der er også, der er nogle af dem, der lyder ret creepy, hvis jeg skal være ærlig. Ikke noget dårligt, men Det må være tequilaen. Det er den, der kommer frem, når jeg drikker tequila, og det er derfor, jeg ikke drikker tequila. det kan jeg godt forstå. Det er også bare... Frem med tequila. Hvad? Kommer der dårlige sjæle frem med tequila? Nej, jeg kan bare ikke tåle at drikke tequila. Jeg bliver bare en anden i en time eller to. Så, og det, vi kan snakke en tår. En tår er en drink, hvor der er tequila i, og du kan være stensikker på, at jeg har blackout. Altså, jeg skulle lige til at sige, tequila er jo også stærk alkohol, så... Jamen, det er det ikke, hvis der du lige tager en dråbe af det. Ej, det er jo stadigvæk stærkt. Det kommer bare ind på, hvor meget du tager det. Ja, men altså, vi snakker, jeg skal have en dråbe tequila. Okay, Så, det er lidt vildt. ja. Så jeg lader bare være med at drikke det. Hvad så Tim, bror? Hvad så? Hvordan går OnlyFansen? Jamen, jeg har lavet den skal bare lige verificeres. Der tager 24 til 48 timer. Vi ses. Så jeg tænker, at når jeg er færdig med min live, så går jeg lige ind og ser, om den er blevet færdig, ellers er den nok senest færdig i morgen aften. Så har du fandme også bare dans derude af, mand. Der kommer Jeg nogle sjove. hun spurgte faktisk, om hun ikke måtte se den der dansevideo der. Hvem gjorde det? Howdy, cowboy. Hey. Nå, Havdine. Ja, Wilson bare, jeg er ligeglad. Jamen, hun spurgte mig faktisk, og jeg fik faktisk aldrig spurgt, men nu er hun jo ligesom taget afsted, ikke? Du kan også bare sige, at hun kan bare finde den inde på OnlyFans senest i morgen. Tinfoil-tisseren. Det er nemlig rigtigt tinfoil-teaser. Jeg tror, Reklame. Lige præcis. Så når lige snart datten er op at køre, så laver jeg også en reklamevideo med tinfoil-teaser på OnlyFans. Det skal nok blive sjovt. Det skal det. Har du fundet ud af prisen, eller hvad? Nej, jeg er slet ikke kommet så langt endnu. Det skal først verificeres, før jeg kan gøre sådan noget. Du kan jo også lægge nøgenvideoer op, hvor du sidder og mediterer og sådan noget. Du kan godt lave sådan noget VIP-access for mig. Men bror, jeg har jo også... Sådan til sådan 5 kroner, bror. Men jeg var lige... Ej, på samme pris for alle. Der er ikke noget forskel eller undtagelse. Men hvis jeg bare lige overfører sådan lidt under bordet, bror, så er det bare Nej, sort. slet ikke. Crimson, godt se dig, bror, mand. Crimson, bror. Ja, det er hans navn derinde bag. Tinfoil-tisser. Tinfoil-teaser, ja. Jeg kaldte hende jo en lyd, og så gik... Hvad? Altså, bror, mand.
Hvad så, mand? Hvad sker der? Ikke så meget. Jeg har siddet og fortalt historier i dag. Livshistorier. Livshistorier. Ja, alle de der dumme situationer, jeg har stået i. Både dengang, at de troede, jeg var død inde på stedet. Og dengang jeg fik klippet mine fingre. Du mener, dengang du fik dine fingre i en rundsav. Og dengang, hvor du blev angrebet af enderne inde på volden, eller hvad? Det er jo ikke det humor, det der. Det er det bare. Hvad så? Havde Nuka-gren også været ude at flyve, eller hvad? Hvad så Crimson, bror? Ja, bro. Den historie er også lige fortalt, okay? Han blev angrebet af mørke sjæle, bro. Så han så sit liv passere revy, og så begyndte han bare at stå og bokse ud i luften helt vildt, mens en af drengene prøvede at stå og holde ham. Sådan der. Det lyder sgu da vildt, mand. Så først da jeg lagde god energi imod ham, så begyndte de mørke sjæle at forsvinde, så begyndte han at falde ned. Er det Crimson, bror? Hvad så, mand? Hvor fanden Bror, er du ser ordentligt varm ud. holder Men bror, dit hår, det ser ordentligt fedt ud. Hvornår er sidst i bad, bror? Mit hår, det er lige så fedtet som dit mors røvhul, mand. Bror, hvornår du sidst var i bad, mand? Det var sgu ikke, jeg sagde, du så varm ud, mand. Også den der blomst. Hvorfor prøver du at gøre din stemme så dyb, mand? Min stemme dyb. Man, jeg mener det, man. Jeg har overhovedet ikke en dårlig selvtillid, og er ikke 60 kilo tung lille dreng på internettet, man. Jeg mener det. Det kan du høre typisk på min stemme. Jeg giver dig en undertale. Nej, jeg kan gro alt det hår, jeg vil, lige hen over min tissemand. Alt sammen. Bare ikke rundt om den endnu. Det kommer først, når jeg bliver lidt ældre. Hold din kæft, man. Hvordan er det, du snakker til mig? Min støvle, den er stor nok til at træde op på din pande og gøre dig lige så flad som en pandekage, mand. Fanden er der galt med dig? Ja, prøv jeg spurgte bare, når jeg kommer ind, ikke, så siger du Herre Crimson. Kan du forstå det? Herre Crimson. Herre Crimson. Prøv jeg siger herre... Lige en eller anden, der sætter sig op på dig, lige trækker den der havetraktor op, mand. Bror, du mangler en tand i undermunden, bror. Din fortand, den er længere end den anden. Det er nemlig rigtigt. Det er godt set. Du skal i hvert fald ikke til Louise Nielsen. Det kunne jeg regne ud. Louise Nielsen. Ja, du skal i hvert fald til dentist, bror. Jeg skal nok give. Fuldstændig. Altid. Giv, bror, den der halve kontanthjælp, du får, fordi du stadigvæk er hjemmeboende, hvad skal du give, mand? Bare fordi det er den første i måneden, så har du lige fået 2.500 ind på kontoen, så tror du skal fløjte dig, eller hvad? Du er helt væltet, mand. Helt væltet. Hvad laver du til daglig, bror? Hvad jeg laver til dagligt? Jeg tjener i hvert fald langt flere penge end dig, det er helt sikkert. Det er, hvad jeg laver til dagligt. Er du sikker på TikTok, eller hvad? Skal du gå ud og lave penge nu, eller hvad? Jeg tjener dollars på TikTok, mand. Du tjener dollars? Sindssygt, mand. Ikke nok dollars til at få fikset tænderne, bror. Og det er lige meget, de er forsikret. Cap, så har du ligesom fået nogle nye tænder, jo. Jamen, nye tænder? Hvorfor skulle jeg gøre det, mand? Din mors klit, den passer lige perfekt imellem den her. Så kan jeg rigtig lige trække den ind og på den. Jeg kan godt lide det. Forstår du? Forstår du? Ja, bror, jeg forstår. Fed tattoo, mand. Er det det der tykke tobak, du har taget i munden nu? Ja. Uden dig. Prøv at tage ind i forhuden, bror. Nej, okay. Så spytter han lige. Føj, mand. Ja, han har tykke tobak i munden, hvis du ved, hvad det er. Det gør han ikke. Han ved ikke engang, hvad rigtig tobak er endnu, fordi han kan ikke få lov til at købe det på hans sygesikringsbevis. Jeg tror også, du skal bruge billed-ID faktisk, for det ikke skal være løgn. Det har du nok ikke prøvet før i 1940, mand. Nej, jeg har ikke prøvet det før, nej. Men ved du, hvad jeg har prøvet før? Jeg har prøvet at tage sådan en lille dreng som dig, og løfte ham op, og så sætte ham op på øverste hylde, så det er de voksne, de kan få lov til at snakke i fred. Din næse skæver min pik, mand. Er det ikke lidt underligt, du snakker om din pik, når du sidder sammen med en masse gutter? Jeg snakker om min pik lige før, bror. Jeg er 14 år, mand. Du sidder og snakker om min pik. Ej, var det godt. Hørte du det, Buller? Laver du så her, mand? 14 år, mand. Ud med ham. Vi ses. Ja, det er godt med dig, mand. 14 år gammel dreng, mand. Vi ses. Du har lige siddet og svinet en 14-årig til. Ja, sådan kan det gå. Prøv den mængde. Jeg har også brug for en faderfigur en gang imellem. Man ser godt, han har rimelig godt kontrol over dem.
Og så Nu er det. han 18. Det virker ikke som om, han har haft en faderfigur i sit liv. For ellers har han snakket meget mere respektfuldt til voksne mennesker, end det han gør. Bare en overkilde. Hvad så, Houdini? Hvad sker der ellers? Hvad skulle der ske? Hvad har vi på Jeg sidder og i? spiser slik. Hvad? Jeg spiser også slik. Ja, det skal du bare ikke sluge. Nej, det skal jeg ikke. Det skal jeg i hvert fald ikke. Det er sagt med skidt. Hvad siger du? Jeg Sinner Billy er min idi. Det var til Johnny Cash. Nej, prøv lige at se chatten. Prøv lige at se chatten om der Chen der. Jeg Sinner Billy er min idi. Ja, stop nu med dit sprogen. Du kan ikke engang sprog til dit eget navn. Jeg Sinner Billy. Nej, altså nu kan det jo også godt være, at manden han er jeg skulle til at sige sprogspasser, det var ikke det, jeg ville bruge. Ordblind. Ordblind. Det håber jeg i hvert fald. Men prøv, man kan ikke være så ordblind der, fordi der er stavekontrol på telefoner. Ja, men jeg tror ikke, den virker her. Grimson, hvorfor sidder du og spytter? Det er fordi, det er tykketobak. Nej, lad ham være, mand. Det er tykketobak. Du må ikke sluge dit spyt med det her, så får du det rigtig skidt. No balls, slug det. Må være vanvittigt. Altså, jeg tror han får pænt tynd mave, hvis han sluger det. Muligvis også opkast. Jeg ved det ikke, jeg har faktisk aldrig prøvet det. Så synes jeg da, at du lige skal lave et forsøg ud af det. Har du nogle planer i morgen? Jeg var i Tyskland i går. Ja, men har du nogle planer i morgen? Ja, mig? Ja. Jeg har planer hver dag. Ja, så kan du godt gøre det. Så synes jeg, du skal teste det. Jeg var helt bestemt i Tyskland i går. Ja, okay. Køb stort ind. Det er noget med tykketobak. Jo, det er det vel. Du ser varm ud, Tinfoil. Tak skal du have. Fucking varm. Jeg er lun på din med smag, ikke? Kan du huske... Jeg er på en hat, så jeg er lun på den. Kan I huske, Ulse, kan du huske det der Jenga-tyggummi, man kunne få før i tiden? Med den der isbjørn på. Det er sådan, det smager. En jenka. En jenka. Ja, en jenka. Det var en legende. Fuck, jeg savner det der tyggummi der. Det er fordi... Jeg tror, jeg har noget e-væske til damper med det også. Ærligt, jeg tror faktisk, jeg har noget liggende over i vores slikskab. Jeg kan huske, da jeg var lille der, så gik man ned på tanken, så kunne man få lov til at vælge sådan nogle tyggummi eller noget blandt selv slik. Så blandede jeg kun en hel pose kun med jenka-tyggummi. Fordi jeg fandt ud af, at det var billigt at blande en hel pose med jenka-tyggummi, og man købte de der færdige poser, man kunne købe med dem. Nej, måske ikke. Kæmpe lifehack. Jeg kan huske, at jeg altid købte de der Sismo Fytbolsjer, der kostede de 25 øre. Man kunne altså få mange for 20 kroner. Hvad så med 100 kroner? Den her. Fik du endnu flere? Præcis. Stokers. Det kunne ikke blive vildere. Hvad laver du? Kan du komme ud, du? Du gider ej. Gud gider jeg da ej. Jeg vil være her, hvor jeg har... Hvad er der galt med dig? Det var Ro, der kom ind. Eller hunden. Nu er det heller ikke, der snakker til vel, Crimson. Jeg har aldrig hørt om... Det tror jeg ikke, man kan ud til. På Vesterbro. Vandfolk, jeg kan lide... Har du nogensinde set baseballspillere og sådan noget der? Hvad? Ja, det ødelægger ikke så meget tænderne som sådan, men det får gummerne til at trække sig tilbage, hvis du bruger det i rigtig mange år. Så ødelægger det jo også tænderne. Gummerne bliver ødelagt. De har ikke brugt det i Sverige. Det er snustobak. Det er rigtigt. Det her, det er amerikanertobak. Det er det, du ser i gamle cowboy-film og sådan noget, de står og spiser. Og så spytter de sådan nogle ordentlige klatter ud.
Svenskerne, de kommer det jo herop, ikke? Ja, for at se, hvad helvede, jeg kommer der fra Sverige. Ja, jeg vidste, jeg. Det var min kompis. Jeg kan ikke prate svenska. Jeg hedder Emil fra Lønneberg. Hvad siger konen til, du sidder og spytter i sådan en flaske hele tiden? Hun fjerner dem for mig. Hvad mener du? Hun er rigtig kone, jo. Det er sådan en rigtig cover af indianer, det der. Nej, ikke helt. Ikke helt. Det er sådan, jo, ja. 10 $. Det der skrå der, det kan du også godt spise, jo. Det er ikke... Jeg troede, du var færdig med alt det der tobak til at starte med, var du ikke det? Hvad? Jeg troede, du var færdig med alt det der tobak-ting. Aldrig færdig med det. Aldrig færdig med det. Ready dancing to the moonlight. Det er ikke en kokjoflaske, det er en vandflaske. Det er en kokjo-dåse. Og det er en vandflaske. Hvor sindssygt det her. Det må være charmerende for hende, at du sidder og spytter i en kokjoflaske. Det er det også. Bare hun ikke drikker, så bliver hun Hun siger, at jeg minder om Clint Eastwood. Det jeg tænker på det. Altså, jeg tænker, at hvis man er i et forhold, så tænker jeg egentlig, hun er pænt ligeglad. Altså, hun sutter min pæk lige meget, hvordan og hvorledes, så... Det er mere, end hvad man nok kan sige om de fleste nede i din chat, ikke? Det eneste, de har at vælge mellem i aften, det er, om de skal bruge den her, eller om de skal bruge den her. Synes du lidt på Christine i dag? Altid. Det er han altid. Bruger du Ja, det men jeg tobak synes hver bare dag? lidt Ja, når jeg kan ekstra få fat i det, så gør jeg. Jeg har ikke kunne få fat i det i lang tid. Som Tim han også lige sagde, han troede, jeg var stoppet med det, men ja, det er fordi, jeg ikke har kunne få fat i det. Nu har jeg fået fat i en ny supplier. Jeg havde en kammerat, der boede over i USA, som sendte det til mig, men så han flyttede, og han kan ikke sende det længere. Du kan ikke få det i Danmark, du kan ikke få det i Sverige. Det eneste sted, jeg kunne finde nu, det er en butik nede i Tyskland, hvor jeg kunne få det i. Og i sat, men nej. Det der bilnut der, det er jo vanvittigt, jo. Hvad er det? Det er sådan noget, man bliver høj af. Og det der med, hvor man får helt rødt. Man bliver Ja, helt det der, rødt. hvor du får helt røde tænder, ja. Ja, okay, det har jeg hørt om. Hvad siger du, det hedder? Beetlenut. Nå, ja, jeg har godt hørt om det på et tidspunkt. Det er sindssygt. Jeg er helt uvidende og ikke aner, hvad det er. Jeg har godt hørt om det, men jeg har aldrig hørt om nogen, der brugte det, eller set nogen, der brugte det. Nej, kat, det er... det Kat, ligesom det giver græs. også misfarvede tænder, men det er sådan noget grønt noget, det er sådan nogle blade, jo. Så giver det meget mavesyre. Det tror jeg ikke. Bilnut, det plejer du skulle spytte ud. Tykker du bare. Ja, jeg tror bare, du tykker på det, ja. Ja, så spytter du det Jo, ud. hvis du sluger din spyt, så skal du nok... Så giver Nej, det jo nok stadig Det mavesyre. her, det tykker du jo faktisk ikke på, selvom at det hedder tykketobak. Men så tykker du ikke. Det er jo det der er noget, der hedder Red Chew, tror jeg det hedder. Det er sådan nogle lange strimler. Og det tager du sådan et, og så sidder du og tykker på det med kindtænderne. Men det her, det ligger du enten herned, herop eller herop. Og så er der nogle få, som lægger det ind der i stedet for. Så man rigtig ligner en redneck, du ved. Så står ja, man, og så... Cotton Eye Joe, where'd you come from, where'd you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Men jeg føler, det er svært at spytte, når jeg er det siddende der. Det er Cotton Eye Joe. Where did Cotton Eye Joe? I'll be wearing long time. Snus, det er for pussier. Er du blevet træt, Buller? Ja, måske en smule. Jeg overvejer også at lukke live, når vi lige om lidt. Du ser også træt ud, mand. Jamen, jeg er også ved at være træt. Der er sket meget. Jeg tror også,
Du ligner udskidt æblegrød, mand. Ej, prøv lige at se den lille finger der. Prøv at se den der grimme, klamme hånd der. Ja. Den vil du gerne have op i numsen, vil du, til dine OnlyFans. Ej, ellers tak. Det klarer helt fint selv. Så kan jeg sætte dig op på den og dreje dig rundt. Ej, I to. Ja, prøv at høre. Altså, han sidder og spiller så smart, bare fordi han er blevet en smule større end mig, men i sidste ende, så kan han ikke vinde, hvis jeg først gik agurk på ham. Selvfølgelig kan jeg det, mand. Prøv at høre, manden er jo ikke engang blevet mand nok til at kan gro sådan et ordentligt skæg. Altså, han har jo du på overleben. Og jeg har sådan et Johnny Depp skæg, mand. Det ser meget bedre ud. Prøv at høre, manden er ikke engang mand nok til at kan gro sig et overskæg på sine fingre. Det falder også af. Jeg ligner... Det er væk, mand. Hvad sker der, Lenti? Godt at se dig, brother. Hvad så, mand? Fik de snakket om mig inde på Ingrids live i går? Jeg er en varm kartoffel alle steder. Hallo, men det er fedt, prøv at... Der er også et eller andet, der har lavet et... Altså, du ved, så langt et overskrift over mig inde på Reddit, at man skal sidde og scrolle i det for at komme det hele igennem, ikke? Og prøv at høre, jeg bliver lidt liderlig og sådan noget, det gør jeg virkelig. Fordi prøv at forestille dig et eller andet sted ude i verden, ikke? I Danmark, der har der siddet om det er en dansk knægt eller en dansk mand, det ved jeg ikke. Men der har i hvert fald siddet en, som har skubbet alle sine venner til side. Han har skubbet kærlighedsforhold til side. Han har skubbet sin mor og sin far til side, bare for at han kunne sidde og skrive i en time om mig på internettet. Nå, altså, det giver mig lidt boner og sådan noget der, det gør det. Og så ikke nok med det, men så har de også skrevet 18 nye følgere sammen til mig på grund af det opslag der. Altså, så de gør jo nærmest arbejdet for mig. Ja, blad. 1800 nye følgere, siger du? 18 nye følgere vågnede jeg op til i morges. Vildt nok. Det er altid rart. 18 nye jeg har ikke engang lagt en video op. Nej, men jeg vågner også op til nye følgere hver dag efterhånden. Der er minimum 10 nye følgere, synes jeg, der kommer hver dag. Det er fordi, når de snakker om os. Say my name, spread my fame. Jeg har jo fået lavet sådan nogle klistermærker, bro. Jeg lige finde dem frem. Jeg har lavet sådan nogle klistermærker, jeg klister op forskellige steder. Jeg må lige kigge på det. Det er herværk, mand. Nej, det er ikke, fordi de laver sådan materiale, så de er lige til at tage igen. Det er ikke noget, der er problem. De sidder ikke, altså de er til at pille. God aften, Nulle. Men så er der QR-kode på, så når man scanner QR-koden, så kommer man direkte ind på min live-profil. Ej, hvor vildt, mand. Er det ikke rigtigt? Er det ikke bladet? Hallo, lav lige sådan nogle der til mig også, mand. Hvad fanden er der galt med dig? Det er noget, jeg har lavet hjemme hos min bror inde i København. Hallo, hvorfor har du ikke lavet nogen til mig? Hvad fanden er der galt med dig? Det var ham, der lavede dem til mig. Hvad mener du? Det er ikke noget, det er ikke noget jeg selv har fundet på. Du skulle lige have spurgt ham, om man ikke kunne lave nogen til mig også, mand. Hvad fanden er der med dig? Ja, de koster meget, det der papir. Han laver det til mig gratis. Jeg tror ikke, jeg laver det gratis til andre. Ja, du skal have det til dine OnlyFans også, som B siger. Ja, det skal jeg. Men vi skal prøve at prøve, vi køber sådan en maskine selv, så kan vi selv lave det. Det er skide smart. Det er kusemad. Det er sgu da en pæst god idé. Prøv at det er fucking smart. Jeg har sat dem op i busser og ind på togstationer og sådan noget der. Og de er lige til at pille af igen, så det er ikke hærværk. Det er ikke fordi, at det er sådan noget, der er svært at få af. Det er sådan noget plastikklistermærke. Så det er fedt nok. Ja, 100% top blader, mand. Det er totalt blader. Det er fedt nok, mand. Ja, det er klistermærker med QR-kode på. Så når du scanner QR-koden, så kommer du direkte ind på min live-profil. Se, nu er det nu, man skal passe på, ikke? Jeg tænker faktisk, at jeg tager en cola i stedet for, fordi at hvis jeg tager en vandflaske, så ender det bare med, at jeg sidder lige pludselig og drikker af min spytflaske i stedet for. Ej, hvor ser du grim ud i dag. Det er helt vildt. Det er mig? Ja. Prøv at se, det er det eneste, der er træls ved det her, ikke? Det er, at man skal sidde sådan... God grin. Det ser ud som om, det er svært at drikke. Ej, det er ikke svært, men du er nødt til, du er nødt til lige at dække med tungen, ikke?
og så vippe det ind til siden, så det er, du ikke ender med at tage sådan ordentligt. Hvis du kan godt komme til at drikke forkert, og så ender du bare med, at du river noget af klumpen med op over tænderne, ikke? Og så lige Men det smager pissegodt. Det er også det, jeg tror, folk de misforstår lidt. Det smager, spørg Tim også, hvordan det lugter. Det lugter pissegodt også. Det både smager og lugter pissegodt. Og så er det, altså igen, det er meget sundere end at ryge, ikke? Fordi at det er jo smokeless, ikke? Så der er ikke nogen røg eller noget. Så kan det godt være, at det ødelægger tænderne lidt. Men det er derfor, som jeg siger, jeg skifter jo. Hver gang jeg tager en ny, så ligger jeg den et nyt sted. Ikke? Så ligger jeg enten heroppe, eller heroppe, eller heroppe, ikke? Det er lige alle de kemikalier, der kommer direkte ind i kroppen. Det er også rigtig skadeligt, men det glemmer man lige der er at ikke snakke nogen, om. der er ikke nogen kemikalier i det som sådan. Der er sukker, og der er salt, og der er smag i. Og den smag, der er, det er noget, der hedder wintergreen, som også bliver kaldt everbær. Som bliver så simpelthen også på af det. Det gør du ikke med cigaretter. Det er jo et minus. Hvad gør du, siger du? Så tager du vel også på af dem, så det er jo et minus. Nej, fordi du spiser det jo ikke. Det kommer aldrig, ned i maven. Men sukkeret, det kan jo stadig godt gå ind og blive optaget. Nej, det tror jeg ikke. Der er nikotin. Hvis du tager en småkage ind i munden og opløser den, så bliver det også optaget. Ja, jamen, der er nikotin i, er der ikke det? Jo, og der er rigtig meget nikotin i. Der er minimum 12 andre kemikalier, for nikotinen skal virke rigtigt, og det ved jeg. Der er også flere i, de holder det bare skjult. I smøger er 2.000 forskellige slags kemikalier, men det står der heller ikke på pakken, vel? Jeg er blevet degraderet. I dag er jeg blevet degraderet. På min, der står tobaksfrø indeholder over 70 kræftfremkaldende stoffer. Ja, lige præcis. Det er der ikke i mit. Det her, jeg er blevet opgraderet til niveau 2. I går var Det er jo normalt tobak, Det er en aluminiumshat. Det er en aluminiumsbakke, er det ikke det? Jo, i går var jeg opgraderet til, jeg skal opgradere den til niveau 2, men den er lidt røvsyg. Det er der nemlig, Miss E. Det er der nemlig. At dit tandkød blev trukket til, men det er også fordi, du tager de der hvide poser der. Det er det, jeg siger, de der hvide poser der, det er usundt. Det er ligesom at drikke energidrik, ikke? Det er i stedet for bajer. Altså, det er sådan, det er en pussy måde at tage sin tobak på. Der er intet i vejen med energidrikke. Altså. Nej, det siger jeg heller ikke. Jeg siger bare, at det er det samme som de der unge mennesker, der sådan, jeg vil hellere have en energidrik, end jeg vil have en bajer, ikke? Du ved, det er det samme med det her. Ikke? Så de vil hellere have de der små hvide poser der. Så får jeg det ikke ud over alt på mine tænder. Der er ikke for meget nikotin i, jeg kan slet ikke holde til det. Nikotinen går ud på dine tænder, uanset hvad. Det ligger jo i spyttet, som ligger oppe i dine tænder. Ja. Oppe i dit tandkød, så nikotinen kommer ud på dine tænder anyway. Er det ikke sjovt? Jeg fanger signaler. Jeg tror faktisk, ærligt ikke, jeg tror de der hvide poser er langt mere farlige end tykke tobak, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg fanger et uventet signal fra rumvæsener. Det var ligesom, der var et rumvæsen, der prøvede at komme ind på mig. Thank you, Inge. Hvad er der sket med din lillefinger? Han har fået den galt i en rundsav. Han skulle lige se, om den kunne gøre skade på ham. Det kunne den. Ej, det er ikke det, der er sket, men okay. Ja, det gør han. Men jeg kan 100% sige, at alle symptomer på astma gik væk, da jeg gik på e-cigaret. Nå, vildt nok. Det gjorde mine ikke. Jeg har faktisk sådan en. Jeg gik tilbage til cigaretterne. Hvorfor bliver den ved med at sende dårlig signal? Jeg tror ikke, jeg kan puste særlig hårdt med den her i munden, faktisk. Den sender dårlig signal. Jeg kan mærke, at den sender dårlig signal lige nu. Det er ikke så godt. 500, mand. 450. Jeg kan ikke puste så hårdt med det her i munden. Hvad er det, du puster af? Det er, hvad fanden er det nu, de hedder? Det er sådan en til at teste, når du er astmatiker. Nå, ja, dem har jeg prøvet. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. De er ret dyre. Jeg vidste, det er matematiker, hedder det.
Det er svært at puste, men jeg kan mærke, hver gang jeg puster i den, så ryger den lige lidt op på tænderne. Lige om lidt, så puster jeg den igennem det her rør her. Så kommer den ud som konfetti-strimler. Det er ligesom skinkestrimler. Eller ligger ned som sådan en klam klump, der ikke kan komme ud af enden. Så lugter den bare godt. Det er ligesom skinkestrimler. Fy for helvede. Ah, Det er simpelthen det dårligste fake navn, jeg nogensinde har hørt. Hanne. Har jeg ikke også en vape på mig? Men jeg har også en... nej, det må jeg ikke vise på... så, det er jeg også. så bliver Ja, den... jeg slukker også live nu. Folkens, tak for i aften. I må have en Vi rigtig... er også en, der sidder og sover, Buller. det slukker jeg så også live nu, ikke? Altså, Der er en mørk sjæl, der suger min energi. Jeg skal lige have den fjernet fra mig. slukker live. Ja, bare giv den bare brug den som undskyldning, ikke? Slukker live, folkens. Jeg kan bare ikke Det er lige de se, hvor mørke knappen sidder sjæle. henne. Hvad? Vi ses alle sammen. God aften. Vi ses, mand. Vi ses.